Tiden, den går. Det gør den også for dig og mig. Vi bliver født, vi bliver ældre, og til sidst så kan vi forhåbentlig nyde vores alderdom. Men i de her mange år, der gennemgår vores krop en hel masse forandringer. Noget det skyldes alder, andre ting dem påfører vi selv kroppen. Da du valgte at sætte den her DVD på, der har du måske taget det første skridt til at ændre noget af det, der har gjort livet besværligt for dig. For måske kender du det. Du ryger, du hoster, og trapper er svære at komme op af. Så er den her lille film lige noget for dig. Og måske kan den ændre dit liv i den gode retning, og det er aldrig for sent. Der er flere end 400.000 mennesker i Danmark, der er ramt af den lungesygdom, der hedder KOL eller KOL, hvad man nu kalder den. Og det er altså en sygdom, der gør, at man får svært ved at få vejret. Og mange af dem, der har sygdommen, ved det ikke endnu. En del af dem går nemlig først til lægen, når sygdommen er meget alvorlig. Så den her film, den handler altså om de advarselstegn, du skal være opmærksom på, så du hurtigt kan komme til læge. Det, du skal være opmærksom på, det er, om du hoster, om du er meget træt, om du let bliver forpustet, og om du har røget tobak. Og det er alt muligt tobak. Det er cigaretter, det er pibe, og det er vandpibe. Sygdommen den skyldes næsten altid tobak, og sygdommen kan ramme alle, rige og fattige, om du er født i Danmark eller ej, og både mænd og kvinder får den her lungesygdom. Du har måske mærket, at trapperne de er blevet svære at gå opad. Måske har du også oplevet, at selv en simpel gåtur kan blive en stor udfordring. Du hoster måske også mere, og måske er der også slim med op nogle gange, når du hoster. Det er alt sammen advarselstegn, og dem skal du være opmærksom på, hvis du ryger eller hvis du har røget. Og de her advarselstegn, dem får du lige en ekstra gang. Det er altså hoste, det er åndenød, og det er rygning. Det er vigtigt at lytte til kroppens signaler, for når først vores evne til at trække vejret bliver dårligere og dårligere, så kan det ikke rettes op igen. Nu skal du møde en mand, der ved alt om det her. Uffe Grock, han har røget cigaretter, siden han var 16 år gammel. I 2006 der arbejdede han som buschauffør, og han var rigtig glad for sit job. Men igennem en periode, der havde han haft det skidt. Han var begyndt at blive forpustet, når han skulle gå på trapperne op til sin lejlighed på anden sal. Og cyklen, den måtte han også lade stå i kælderen. Efter at have været sygemeldt et stykke tid med det, som han selv troede var en lungebetændelse, så begyndte han at få mistanke om, at der måske var noget andet galt. Og det var sådan her, han havde det, da det var aller værst. Øm i kroppen og træt i kroppen. Ikke rigtig aktivitet i ledene og bare træthed. Alt var en kamp. Altså. Og det var også derfor, altså man gik i gang med at støvsuge, ikke? Og lige pludselig så føltes ens arme og skuldre sig, som om at man havde løbet en maraton på arme, ikke? Eller på hænder. Så man er bare træt. Hvis jeg skulle beskrive det for dig, så kunne jeg sige, prøv at stikke sugerør i munden. Sådan ikke det helt tynde sugerør, men sådan nogle sugerør, som man bruger nu om dagen, de der knæksugerør. Stik sådan en sugerør i munden, og så nøjes med at sætte en klemme for næsen, og så kun trække vejret igennem det sugerør. Og så prøv at gå op ad trapperne, eller ned ad trapperne, eller gå rundt og lave noget, og kun trække vejret igennem det sugerør. På det her tidspunkt, der har Uffe Grock mistet næsten halvdelen af sin evne til at trække vejret. Lungerne, de har det altså rigtig skidt, så hver gang han indånder luft, så får kroppen slet ikke den mængde ilt, den skal have. Men hvad er det, der sker? Ja, lungerne, de er jo vigtige for vores krop. De er forbundet direkte til vores næse og mund, hvor vi indånder luften. Når luften når ned i lungerne, så overføres ilten til vores blod, der så transporterer ilten rundt i hele kroppen.
Det er det, der gør, at vores hjerne for eksempel kan fungere. Så hvis vi ikke får ilt nok rundt i kroppen, så dør vi. Men hvad var det så, der var sket med Uffes lunger, så han knap nok kunne gå op ad trapperne? Ja, rundt omkring i vores lunger, der sidder der ufattelig mange bitte små åbninger, der transporterer ilten ind i blodet. Og en stor del af de her små åbninger i Uffes lunger er begyndt at blive ødelagt på grund af rygning. Så hans krop får slet ikke den ilt, den skal bruge, og derfor er hans krop ved at sige stop. Uffe får altså at vide, at en stor del af hans lunger er ødelagt, og hvis han vil leve videre, det vil han selvfølgelig gerne, så skal han tage en stor beslutning. Nu begynder alvoren at gå op for ham. Det blev bare sværere, ikke? Og så begyndte det med, at man hostede, og man spyttede slim alle steder. Og ja, jeg havde jo nok i baghovedet en tanke om, at det kunne være et eller andet med tobakken, som ikke var så godt. Det er en rigtig god beslutning, Uffe han har taget. Han droppede cigaretterne, det er det allervigtigste. Ved at stoppe med at ryge, hjælper han sin krop meget mere, end nogen medicin vil kunne gøre. Så hvis du kan genkende de her advarselstegn på, at lungerne har det skidt, så er det først og fremmest dig selv, der skal til at gøre noget, nemlig at holde op med at ryge. Måske skal man have hjælp til det, men det handler først og fremmest om at holde op med at ryge. Så hvis du vil slippe for det her og kunne komme op af dem her igen, så skal de her væk. Det er jo en stor udfordring, når vi skal ændre vores liv. Vi har jo alle sammen vores gode og ikke mindst dårlige vaner, og når vi så først har vendet os til noget, så skal der meget til at ændre det. Familien er vigtig, børnene er vigtige, og vennerne betyder selvfølgelig også en hel masse. Men hvis lungesygdommen dukker op, så er det måske ikke længere muligt at gøre de her ting, du holder allermest af. Og derfor er det en god idé at få ændret de dårlige vaner, hvis du har den slags. Hvis du har røget tobak, og hvis du hoster og har svært ved at gå op ad trapper, så er du altså i farezonen for, at dine lunger har taget skade. Men den gode nyhed, den er, at der er hjælp at få. Lad os lave en lille huskeliste. Punkt 1. Hvis du ryger, hoster og har svært ved at gå på trapper, så skal du undersøges af din læge. Ring til din læge og bestil tid. Det kan jo godt være en udfordring at gøre, fordi du jo ikke føler dig syg, og du ser heller ikke syg ud, men det er altså vigtigt, at dine lunger bliver undersøgt. Punkt 2. Du skal stoppe med at ryge. Sådan er det bare. Lungerne kan ganske enkelt ikke tåle tobakken. Og du har måske, du kan forestille mig, før prøvet at holde op med at ryge, og hørt om mange andre, det mislykkes for. Og det er altså heller ikke let, det der med at lægge cigaretterne på hylden. Men i det her tilfælde, der er det altså nødvendigt. Din tobaksrygning, den er blevet en helt almindelig del af din hverdag. Lige så almindelig som det at spise og drikke en kop kaffe og se dit yndlingsprogram i tv og den slags. Du ryger måske både, når du er alene og sammen med venner og familie. Men tobakken, den er altså skyld i, at du er begyndt at få det dårligt. Og du kan sagtens være sammen med dine venner og familie og alle dem, du holder af, uden at ryge. Men du skal bare vente dig til det. Og kom så. Pus. Lægen vil undersøge dine lunger for at afgøre, hvor meget de har taget skade. Og det gøres ved, at du puster ind i et apparat, der kan måle, hvordan lungerne har det. Uffe Grok havde røget i mange år, da han opdagede, hvordan han var blevet mere og mere træt. Og samtidig begyndte han at hoste mere og mere. Men han stoppede altså med at ryge, og selvom det ikke var let, så var det ekstremt vigtigt. Beslutningen den blev taget lige efter han blev udskrevet fra hospitalet. At komme ned og stå og vente på bussen, uden at tænde en smøg, uden at have en smøg, det var en udfordring. Men
Jeg kunne så også tænke tilbage på de sidste 10 dage, hvor godt jeg havde haft det, uden smøgerne. Og så tænke yderligere tilbage og sige, de foregående 3 måneder, hvilket helvede det havde været. Og det slap jeg måske for, hvis jeg lod være med at tænde smøg mere. Når du ligesom Uffe har fundet ud af, at du kan hjælpe dig selv med at få et bedre liv ved at lægge tobakken væk, så er du allerede kommet rigtig langt. Har lungerne taget skade af tobakken, så skal du lære at udnytte den luft, dine lunger kan have i sig på en endnu bedre måde. Løsningen, det er motion. Motion er ekstremt vigtigt. Hver dag. Du behøver ikke spille fodbold eller begynde at løbe og den slags, men lange gåture vil være rigtig god medicin for dine lunger, fordi lungerne vil rigtig gerne bruges, og du vil hurtigt kunne mærke en forbedring. Når tobakken den er væk, og den medicin, din læge har givet dig, er begyndt at virke, så vil du kunne mærke, at du får mere overskud til at bevæge dig igen. Din cykel, den skal bruges igen. Husk at droppe elevatoren og tage trappen i stedet for. Gør god motion til en naturlig del af din hverdag. Det vil du og dine lunger have det rigtig godt med. Når du har svært ved at trække vejret, så kan det jo virke skræmmende at skulle til at træne kroppen op igen. Og det kan de her ben tale med om. De tilhører Lone Hansen. Hun er 63 år gammel. Hun har mistet en stor del af sin evne til at trække vejret. Rigtig godt, Lone. Men 3 måneder før de her billeder blev taget, der startede Lone med at træne sin krop op ved at løbe sammen med andre, der også har problemer med deres lunger. Rigtig godt løbe. Ja, det er noget. Dengang kunne hun løbe meget langsomt i 20-30 sekunder, og i dag, 3 måneder senere, der kan hun løbe næsten 2 kilometer på 30 minutter. Og det siger jo lidt om, at det betyder rigtig meget for din krop at komme i gang. Sådan. Uffe Grok, han kom til lægen og fik gjort noget ved sin lungesygdom. I flere måneder gik han til genoptræning af lungerne. Men hvordan er mødet med andre mennesker, der er i den samme situation? Det føles rigtig godt, at man har det sammenhold, og man opbygger det der sammenhold i gruppen. At man hjælper hinanden. Og vi ved alle sammen godt, at vi skal bare videre, fordi det er jo ikke slut. Vi skal videre. Så huskelisten, der kan give dig et bedre liv, lyder altså sådan her. Punkt 1. Få en tid hos din læge, der kan undersøge og hjælpe dig. Punkt 2. Drop tobakken. Og når du har sat hak ved de her 2 punkter, så er du rigtig godt på vej til et bedre liv. Det er måske svært at forestille sig et liv uden hoster og slim i halsen, men efter at du har fået hjælp af din læge og droppet tobakken, så kan du se frem til et liv med helt nye muligheder. Dine lunger vil aldrig blive som i gamle dage, men din krop og lungerne kan trænes op, og den medicin du får, og den tobak, der ikke længere ødelægger dine lunger, den vil gøre, at lungerne ikke vil få det værre. Og det er vigtigt. Du skal huske at passe rigtig godt på dine lunger. Et liv med dårlige lunger behøver ikke være så forskelligt fra andres. Og der er ikke noget, der hindrer dig i at leve et liv på samme måde som alle mulige andre. Medicinen, du vil få, den er nem at tage. Ofte så vil du kunne have det hele i lommen. Medicinen, det kan være små mængder pulver, der ligger i en beholder. Den holder du så op til din mund, og så suger du selv medicinen ned i lungerne. Når din lungesygdom er kommet under kontrol, og du har fået det bedre, så vil du stadig skulle besøge din læge. De fleste går til kontrol og får testet deres lunger 1 eller 2 gange om året. Mere er faktisk ikke nødvendigt, men det giver dig en sikkerhed for, at dine lunger ikke får det værre. Ja. Nå, så var den selvfølgelig bare lige ikke så god i bunden, jo. Uffe Grok er på arbejde i Superbrugsen, men da Uffe havde det aller værst med sine lunger, der var der ikke mange ting, han kunne.
Trapperne op til hans hjem tog en evighed at komme op af. Hoste var en stor del af hans liv, og han måtte sige farvel til sit gamle job. Men efter han har fået hjælp af sin læge og sagt farvel til cigaretterne, der har han trænet sig op til at få en stor del af sit gamle liv tilbage. Så i dag der er han rask nok til at arbejde igen på fuld tid. Det kan lade sig gøre, selvom man er syg, selvom man mister faktisk det næstvigtigste organ, eller måske det vigtigste organ i kroppen, ikke? Eller dele af det i hvert fald, så er det ikke forbi for det. Det er jo utroligt, at naturen har været så gavmild dengang, da den skabte os, ikke? At den gav os nogle organer, der er så store, så vi rent faktisk kan fungere 100% med kun at have det halve. Det kan godt være, at du ikke kommer tilbage til der, hvor du kom fra. Men så kan du altid vende tilbage til noget andet. Der er altid et andet sted, hvor de kan bruge dig. Fordi man har en kollega, som lyder som en damplokomotiv, når han kommer løbende ned igennem gangen, ikke? Det er jo ikke ensbetydende, at man har en dårlig arbejdskraft eller en dårlig kollega. Han har bare sit eget tempo at arbejde i. Og hvis man accepterer, at han har sit eget tempo at arbejde i, og jeg har mit eget tempo at arbejde i, jamen så finder vi sgu nok ud af at hjælpe hinanden og blive færdige alligevel. Vi skal alle sammen være her lige til fyreaften alligevel, så kan vi godt hjælpe hinanden, ikke? Uffe er jo et rigtig godt bevis på, at det er muligt at vende tilbage til et godt og et aktivt liv, selvom man er syg i lungerne. Det kræver en omlægning af ens liv, men når det er sket, så venter der en belønning i form af mere overskud i hverdagen, så man igen kan gøre de ting, der er vigtige for en. Så hvis du eller en, du kender, ryger, hoster, har let ved at blive forpustet, så er det, at man skal undersøges af sin læge. Så er jeg sikker på, at du og lægen stille og roligt finder en god løsning, så dine lunger kan få det bedre. Tak fordi du kiggede med.